Hallo. Ja, du Hundi, du spielst das How to Survive. Options. Sådan, nu kan I nok bedre høre mig. Men det er et nyt spil, som jeg bare lige vil prøve, sådan. Ja. Jeg tænkte sgu lige, jeg har så mange spil, jeg vil gerne prøve nogle flere. Så det er bare dejligt. Så det er det, jeg skal prøve nu. Jeg aner ikke, hvad det går ud på, men det skulle vist være et spil med zombier. F. Okay. Find a magician on a planet and bring it to Andrew. Okay. Så det var bare lige det her, jeg ville prøve. Så er der en mission completed, dejligt. Kan man ikke zoome ind eller noget? Nej. Okay, det er inventory. Hvad sker så? Snak med ham igen. A wooden stick, det lyder godt nok interessant. Okay, hvad skal jeg så nu? Så skal jeg derover. Okay. Ikke til det her server. Hvad satan? Skal jeg så hernede? Okay, lad mig se. Kan man ikke hoppe? Jump! I want to jump! Jeg skal lige ind og se settings. Controls. Player 8. Touch, aim, swap, okay. Ikke lige ud til, men hvordan filen skal man så gøre det? Jeg skal vel ikke ud i vandet, vel? Der er et eller andet sted herovre. Ja, med ild.
Okay. Medkit. Gehen wir das erst unten her. Ein Bow. Kovacs Rules. Ja, ja, das hier wieder. Oh, da nur her, ja, gut, hey. Sådan. Så dør de sgu. Sådan, så kan vi fandme lære det. Der er bare en bitch ind her. Åh, ja, mand. Nu er det næsten. Sådan. Men det skal jeg ned af her, det tror jeg ikke. Nej, det skal jeg ikke. Boom, headshot. Sådan, dø fucking bitches. Oh yeah, look at that. Oh nej. Hvordan? Jeg skal lige heal. Oh yeah. Dø, bitches. Der var han jo. Sådan. Hey, who are you? And where's Andrew? You met Andrew? Where is he? Shit, that's terrible news. Yo, if they bit him, this will... Okay, det kan være lige meget. I kan selv følge med i historien, hvis I spiller det. Et svær. Combine. Sådan. Okay, hvor skal jeg hen nu? Skal jeg snakke med ham igen? Hey, stå lige stille, gamle mand. Kom her, jeg skal bruge noget fra dig. Skal jeg dræbe ham? Nu kan jeg snakke med ham. Here's the plan. I'll give you money. Nu fik jeg et eller andet light.
Bah, skal jeg snakke med ham igen nu? Okay, jeg prøver lige at snakke med ham igen. Light the campfire for me, please. I don't want to stay here in the dark. Select and unlock skill. Okay. Cool. Hvad satte han? Jeg skal stå her, gætter jeg på. Hvad satan? Inventory. Objective. Skills. Sådan. Det er sådan, man skulle. This should be enough if they come after. Yay, a flashlight. Okay. Snack with him again. Before we crashed, I spotted this by my dad. Yes, hvad så nu? Så skal jeg helt derhen nu. Yes, sæt den. Så løber jeg ind. Jeg skal helt derover. Wooden axe. Ja, und wir fahren.
Wenn man Stroh ist, gell? Der habe ich rein. Nee. Okay, na, jetzt muss ich den dabei. Ich gehe nicht der, also rund der ab der. So viel braucht er eigentlich nur nicht. Geh du weg, Mäher! Super. Wo ist er hin? Ja, das ist die Linie noch weit. Komm's her. Super. Aha, die Leute. Du, nu, man. Ja, jeg vil skyde på, om du ikke kan lide flashlights. Sådan, så kan vi fucking lære det, altså. Bare ikke komme her. Jeg tror, I kan noget. Nej, det skal I ikke. Upsi. Dude, bitch. So then, force it. Die, bitches. Okay, nu er jeg ved at være et rimeligt sæt på. Så skal vi se den her. Nå, den kan jeg jo ikke åbne. Super. Den her, den kan jeg godt have. Jo, jo. Sådan. How to survive. Kovacs rules. Chapter 5. Bows and arrows. Did you hear me? Oh, God. Dø nu, zombier, gå nu væk. Jeg er den mest hardcore pige her. Jeg er ninja, jeg er ninja. Mm.
Dude, no. Warte, warte. Upsi. Okay. Ich sehe es für den Gang. Ich hoffe, ihr nutzt das Haus und das How to Survive. Hi, hi.